Hej alle sammen, velkommen til Hvad kan jeg blive? Det her det er en serie, hvor jeg tager rundt og prøver forskellige jobs. Og i dag skal jeg ud og prøve et nyt job. Lige nu der står jeg inde i Københavns Zoologisk Have, og bag mig der er der en kamel. Men det har faktisk ikke noget med dyr at gøre i dag. I dag skal jeg nemlig være kok, fordi jeg kender en gut, der hedder Kasper. Han er uddannet kok, men nu der arbejder han som køkkenchef i Zoologisk Have. Og jeg tror virkelig, det er et job, hvor der er run på. Man siger jo, at kokke det er de nye superstjerner, eller i hvert fald de nye rockstjerner. Og jeg glæder mig rigtig meget, så jeg synes egentlig bare, at vi skal komme i gang. Goddag. Goddag, ven. Velkommen til. Mange tak. Godt at se dig. I lige måde. Der er tøj der. Der er tøj. Allerede. Jamen altså, vi kokke slapper ikke af. Nej, det, der er run på. Det er der, og det er halv helligdag i København. Vi har 3 restauranter og en kantine, vi skal sørge for i dag. Det er ikke så lidt. Nej. Nå. Og du er simpelthen køkkenchef her nu? Jeg er køkkenchef her nu. Jeg har lige startet og været her en måneds tid. Det bliver sjovt i dag. Så i dag skal du være køkkenchef og en lille smule kok. Og en lille smule kok. Vi kalder det bare kok. Ja. Det kan folk forholde sig til. Præcis. Jamen, hvis jeg klæder om, så er vi klar. Ja, lad os gøre det. Perfekt. Nu er jeg for alvor kommet i tøjet. Vi skal til at lave noget mad. Hvad skal der ske? Ja. Vi skal hjælpe kantinen. Vi skal lave lidt garnitur til salaterne. Ja. Det allervigtigste. Og high spec, Brad. Ja. Der du ligger en våd klud. For så glider den ikke. Sådan. Er jeg ikke en hurtig lærermester? Du er jo køkkenchef. Ja, ja. Det her det er forskyttet. Hvem kan snitte sådan en bunke her først? Og skal jeg ned i det der, sådan en lille en? Ja. Så tager vi da noget mere. 3, 2, 1. Nå. Kom, jeg tænker, jeg er færdig. Ja. Jeg har over halvdelen tilbage. Men, hvis man kan maltraktere det, så synes jeg faktisk, det er det, du har klaret rigtig godt. Men det er fedt. Jeg ser, at du fejler på fjernsyn. Jeg fejler hele tiden. Jeg synes, det er fedt. Jamen, lad os hakke det her, og så lad os hoppe videre til det næste. Hvad tror du, det her? Det er noget, der er brændt. Er det majskolber? Nej, det er porre. Det er porre? Ja, vi har simpelthen brændt det. Vi skal til at lave en aske. Får sådan en bitterhed, og så bliver det vildt flot sort. Det vil jeg gerne have på en af mine smørbrødsretter. Ja, så det er meningen, det skal se sådan her ud? Det er meningen. Ja. Så bliver det ned i den her bandit her. Så blender vi det. Så bliver det bare støvet. Det ser vildt ud. Det ligner virkelig kaffe. Så er der bong. Og for sat. Det skal man til at lave noget. Er det, når der kommer en ordre, det der? Yes. Ej, så er der to gæster, der har bestilt noget mad. Katrine, hvad skal vi lave? Du kan gerne smide 4 skiver. Ja, det er dig, chef. Ja. Så er der serveret. Så har vi lavet den første ram. Det er sgu godt. Så vi kunne lave en burger. Det synes jeg da. Må jeg spise den også? Ja. Nej, hvor godt. En af mine yndlingsretter. Mm. Flæskesteg sandwich. Er det med brun sovs over? Nej, det er jo kun Jylland. Ah. Og så lidt i København, det kommer til. Jamen, nu er jeg fra Svendborg jo. Jeg starter, du laver bagefter. Ja. God mayo, hjemmelavet selvfølgelig. God mayo. Ah, der var sgu lidt for meget der. Ja, det har vi ikke tid til service. Nej, det har, og nu skal jeg til at tørre bollen af der også. Rødkål. Tak for det. Jeg var jo lidt bange for, om Kasper Hansen ville stå og råbe af mig og sådan noget. For det ser man nogle gange på tv, og det gør kokke. Jeg er jo en ny generations kok, kunne jeg lige høre. Jeg hører alt. Ja. Ny generations kok, jeg kan gå ind for det der råberi. Du hørte, at jeg stod og snakkede og bagtalte dig? Yes, selvfølgelig kan jeg også godt blive rigtig gal og irriteret og sur. Og komme op i toneleje, hvis jeg har sagt det 950 gange. Ja. Den der old school måde, vi gør det på, har altid gjort det på, den er ikke fan af. Nej. Det synes jeg godt, at det skal vi ud af. Der er der mere menneskeligt. Ja, altså jeg er jo selvfølgelig ekstremt passioneret stadigvæk. Det er også derfor, folk følger mig som køkkenchef. Ja. Det er jo fordi, at jeg er menneskelig. Ja. Og hyggelig, og vi har det sjovt, og har det rart. Nu kommer guldet. Nu kommer Gris. Ja. Gris far. Prøv lige at se en høj bandit. Ja, det må jeg, som man siger. Du presser. Hvorfor det? Nå, det skal man. Nej. Det må jeg da ikke. Det kan gæsten da selv gøre. De skal prøv at se, nu du presser den. Ja. Prøv at se som gæst. Hvad vil du helst spise lige nu? Jamen, der vil jeg helst. Ej, det er nok, helst af den der. Jeg vil så sige, hvis man lige tog en brun sovs. Lige... Han har brun sovs på lager. Ja, du fanden. Nej, hvor er det godt. Det er dig, der får lov at spise den her, ikke? Ja. Det er lavet med kærlighed. Nu begynder jeg faktisk godt at kunne lide det job her. Skal vi ned lige om lidt? Jeg er færdig med mit møde. Skal vi ned og spise asiansk? Jeg er nede på pandegangen. Hvor vi kan se hatten. Ej, hvor fedt. Så er det lige meget, om vi laver dårlig mad, fordi man har fokus et andet sted. Det skal vi ned og se. Jamen, hvis du smutter til møde, så spiser jeg den her færdig. Og så ses vi bare bagefter nede på pandegangen.
spændt. Jeg skal lige have lidt mere. Kasper kommer tilbage fra møde. Nu står vi nede i Panda-restauranten. Lige herude, der er der et panda-anlæg. Jeg kan faktisk... Nej, det var en dyrepasser. Jeg troede, jeg kunne... Men så når man sidder og spiser herude, så kan man sidde og kigge på pandaerne. Det synes jeg er ret sejt lavet. Nu der skal vi til at lave en dessert, tror jeg, af en slags. Og der er noget med nogle blomster, blade igen. Det ligner sådan en firkløver. Skovsyre. Vi laver Danmarks vildeste chokolademus. Modtaget. Tricolore. Hvad synes du om det? Nej. Hvad? De skal jo være centreret. Men jeg testede dig da bare og slap dig af. Okay. Altså nu er jeg selv total OCD-freak. Ja, det kan man ikke se. Okay, jeg skal give dig. Ikke så meget. Ikke så meget? Nej, det er okay. Sådan der. Så ser vi, hvem der laver den flotteste her. Jeg får sikkert tæv nu. Og så det her ovenpå os? Ja, ja. Okay, jeg kan godt se, at din bliver lidt større måske. Jeg vil kalde det kærlighed. Du hjælper heller ikke meget. Det er jo lige så meget for at se. Altså, det er ikke bare nemt det her. Nej. Så laver vi lige sådan en... En solbæg. Hvordan? Jamen det er altså... Er det sådan, er det sådan der? Ja, hold da ferie. Du spiser indefra ud af, så du får noget af passionsfrugten med. Ja. Hver gang du tager en bid. Kan du følge mig? Ja, vi prøver. Sådan der. Var det meget? Det tog på måske. Den kan man godt mærke. Den er lavet med kærlighed. Den er god. Skyld af blommesvinger. Den her skal fyldes op. Er de her levende lige nu? Du må ikke spise, når du hvis de ikke er levende, så dør du. Nå, for fanden. Ej, det ved jeg ikke, om du gør, men du bliver i hvert fald syg. Nå, okay. Er du klar? Yes, og det går hurtigt. Vi ser, hvor varmt der. Præcis. Sådan der. Yes, så det er bare for dig. Og så er den der på. Og så tager jeg låget på. Sådan der. Det vi gør nu er det vi gør nu er at vi damper den. Har ikke de åbnet sig? Ikke helt. Det begynder lige at nogen har. Nogen har. Kan du tåle muslinger? Jeg har ikke smagt det før. Vi satser på det. Ja, det vi gør. Ja. Så ser vi om der sker noget, og det kan jeg sgu nok til 3D eller hvad det hedder. 3D. Ja. Førstehjælp. Ja, og 3D. Og det smager godt. Kokos, blommusling, saft. Og så alt det her, jeg hælder fra her. Ja. Det er jo alt blommuslingsaften og alle de her smage, der kommer herfra. Ja. Herfra, det bruger vi så igen til at lave sovs. Mm. Så det er den, der hele tiden er i omløb. Ja. Omløb den samme sovs. Tager du den lige op, og så svinger den lige rundt sådan her, så vi får alt creme ud over hende. Sådan her. Man får jo dem her. Ja, ja. Det du står og siger, det er, at jeg ikke har nogen. Det ved jeg ikke, har du. Det har jeg ikke, men jeg har heller ikke... Nej, nu stopper vi. Det følger med jo. Ja, det følger med. Det er ligesom humor. Præcis. Det følger også med maven. Det følger jeg med. Der findes jo ikke nogen tynde, der er sjove. Se, alt det derovre, det står Dorte og styrer nu, mens hun faktisk samtidig står og laver maden. Ja. Står styrer hele køkkenet, har sidste brønding på alt, sætter det op, tænder det rør kun, hvad hun siger. Ja. Og så gælder der mig et kæmpe overblik hele tiden. Det er jo helt vildt. Det er overalt, der sker noget. Ja. Hele tiden. Der er run på. Men det virker også til, selvom der er så travlt her, virker det alligevel til i jokerstræningen, der er stadig sådan et socialt liv. Ja, når Dorte så bliver rigtig presset, så skal hun nok fortælle mig, at de skal holde deres kæft. Ja. Men sådan er det jo. Det ved vi selv, hvis man er presset. Ikke? Men der skal være plads til det hele. Og for folk derude måske kan få sådan lidt bedre billede af, hvor du ligesom er. Hvor højt et niveau er det så, du er kok på? Eller har været på i hvert fald? Jeg har været på det højeste. Okay. Altså, jeg har været oppe og... Landsholdet? Ja, jeg har været på koklandsholdet. Sejt. Men jeg bryder mig ikke om det menneske, jeg bliver, når jeg er på de niveauer. Nej. Der er ikke plads til fejl. Der er ikke plads til en dårlig dag. Der er ikke plads til at være træt. Der er ikke plads til smil og glæde på samme måde. Det kan godt være, der er det nu, men det har der ikke altid været. Nej. Det er sgu okay at servere. Det er ikke okay, men det er okay at lave en fejl, og så lave den om. Ja. Men jeg kan tænke, jeg kan til gengæld selv bedst lige at have så travlt her, i stedet for at man står med en pincet og nippe-nipper. Det er slet ikke mig. Hvad er vi sgu grønne, eller undskyld, madpakker her? Madpakker til de unge. Det gør vi. Til Danmarks... det er fint, det er rigtigt. Ja, ja. Det er jo måske en lille 1-6. Kun i én? Hvad? Så laver vi foran. Det er fordi, jeg tror jo, altså, der skal run på her. Ja. Vi kan ikke bare sidde og fedt med det, vel, Kasper? Nej. Vel, chef? Hæft, hvor jeg er blevet skarp. Er det hernede? Ja, det er faktisk det flotteste, du har lavet i dag. Ja? Ja, bare her. Ja. Ja, det er det. Nu er vi lige gået et lidt mere roligt sted hen. Ja,
Noget af det, jeg ser derude, I rigtig gerne vil vide, det er jo lidt om den her uddannelse. Fordi du er uddannet kok. Yes. Ja. Hvor lang tid tager sådan noget? 3,5 år plus noget grundforløb og sådan lidt forskelligt. Så cirka 3,5 år. Det er ligesom at blive tømmermure. Men så kommer I har elever her, eller hvad? Ja, jeg har elever her. Jeg har så kommer elever. Man herud og i stedet for i skole? Ja, hvis man går mesterlærer, så kommer man her direkte. Ellers ja. Så tager man det grundforløb. Ja. Der er en 2-3, det ændrer sig hele tiden, men der er en 2-3 forskellige, man kan gå på. Ja. Og så går man ud og finder en læreplads. Når man så er elev hos dig, er man så på, altså er man på lige fod med alle de andre kokke? Ja, ja, der er ingen forskel. Du bliver lært op rigtig hurtigt til at kunne det her, ellers så kan jeg ikke, altså jeg tager kun gode elever ind, dem der kan ja. Klare presset. Og dem der synes, det er fedt. Ja. Så de kører for 10, ligesom de andre kokke gør. Og hvis nu der sidder nogen derude og tænker, jeg kunne godt tænke mig at være kok eller køkkenchef. Nu er du begge dele, du har i hvert fald været begge dele. Hvad er dit bedste råd så til dem, når de skal i gang med den her uddannelse? Igennem sådan deres kokkeliv, han har sagt. Det første, man skal lære, man skal tænke over, om man, hvad niveau man gerne vil være. Vil jeg være verdens bedste, eller vil jeg bare, kan jeg bare godt lide at lave mad? Ja. Så man skal finde ud af det niveau, man gerne vil være på, og så undersøge, hvorhen det er. Ja. Og så er det bedste er at møde op face to face. Jeg gider ikke have en mail fra en eller anden. Nej. Jeg vil gerne se dig i øjnene, når du snakker til mig. Vi er håndværkere. Mm. Vi vil gerne holde ting i hånden. Ja. Og lige her til sidst, når man er kok. Hvad er ens livret så? Hvad kan du bedst lide at spise og lave selv? Shawarma. Shawarma. Og så laver du det ikke selv. Nej, gør jeg jo fandme ikke. Og køber et eller andet helt snusket. Yes. Sådan. Jamen på den, prøver jeg så at sige tusind tak for, at jeg måtte følge dig i dag. Selvfølgelig. Det var pisse spændende. Det var hyggeligt. Nu kan du få lov til at gøre det her færdigt selv, for det gider jeg ikke. Jeg gider heller ikke. Nej, nu må du få en af de andre til det. Nu er du chefen. Tusind tak for, at I så med derude. Jeg håber, I synes, det var spændende. Hvilket job, jeg skal prøve næste afsnit, det kan I skrive ned i kommentarfeltet. Husk at smide et like. Altså, tag lige i zoologisk have og ja. Spise noget med Kaspers mad. Hvis I skriver opvasker, så kan jeg tage opvaskeren hele dag herinde. Det kan også være sjovt. Jeg skal ud og være opvasker nu. Vi ses.